For første gang nogensinde har et dansk tv-hold fået adgang til et NATO-krigsskib på skarp mission. I 3 måneder skal de 150 mænd og kvinder ombord på Absalon bekæmpe pirater i farvandet ud for Somalia. For de danske sømænd og soldater bliver det 3 måneder fyldt med action, afsavn og et unikt sammenhold. Og vi er med i forreste linje, når Danmark er på piratjagt. Den er vist stensikker. Det er formodet pirat. Der er grønt lys til at gå ind. Det er modtaget, det gør. Okay, approach med flashbang og tolk. De står alle sammen med hænderne i vejret. Økse fundet op ved stævnen. Det er 4 uger siden, at Absalon stævnede ud for Korsør, og skibet befinder sig lige nu i aktionsområdet ud for Afrikas Horn. På et skib i højeste beredskab er det livsvigtigt, at besætningen holder sig i form og skærper deres kompetencer igennem øvelser og fysisk træning. For det nyuddannede boardingholds medlemmer er det specielt vigtigt at være klar. De har endnu ikke været i skarp aktion og brænder efter at bevise deres værd. Hver gang vi har fundet et mål op på radaren, der ligner en skib og bevæger sig med skib, så begynder man allerede at tænke videre. Okay, nu skal vi ud og være i lidt spidsere enden af det. Grunden til, at man er herinde, det er jo for at være med, hvor det sker. Boardingholdet består af specialuddannede marinesoldater. På vejen til Afrika har de brugt utallige timer på at træne og gennemgå alle de mulige scenarier, de kan komme ud for på missionen. Så de er topforberedte, når alvoren rammer. Jamen, vi er primært trænet til at lave transport og håndtere pirater på Absalon. Martin er boardingofficer. Han er udsendt fra Søværnet for første gang og kommer fra en familie af søofficerer. Hans første opgave som leder er at træne og lede Absalons boardinghold. Opgaven i selv er ikke svær, for vi skal op og ligge på siden af en anden gummibåd. Det er forholdsbetinget. Så skal vi have personer fra det ene skib over til det andet. Og så skal vi sørge for at få den fikseret, hvor vi ligger med maven på en gummibåd, eller ude over pontonen, med hænderne i vejret, og så skal vi holde vagt på den der. Der kan gå lang tid mellem de egentlige aktioner. Derfor begynder utålmodigheden og frustrationerne så småt at melde sig hos den ivrige besætning. Stine er 23 år og overkonstabel. Hun er vokset op på en gård i Jylland og har altid elsket at tumle med drengene. Det er sådan lidt hårdt at holde dem for nogle af de store drenge. Det ryger man altså i gulvet. Kom nu! Kom nu! Kom så! Kom så! Kom så! Kom så! Det er da klart, at vi har nogle ambitioner om, at vi skal ud og bruges, og vi ikke bare skal bruges til at holde vagt, og vi ikke bare skal bruges til at være pyntefigur. Der bliver skuffet, hvis vi ikke gør. Og hvis det ender med, at vi har været med i 3 måneder, og vi ikke har haft fingrene i en eneste formodet pirat og transporteret dem hjem, det vil jeg være rigtig ked af. Pludselig sker det, alle har ventet på. Absalons chef Carsten har modtaget meldinger fra et japansk overvågningsfly. Flyet har observeret en lille mistænkelig båd, kun 50 km fra Absalon. Kan vi ikke få oversigtsbilledet deroppe? Tak skal du have. Og HCO bekræfter, at han går 2-0-0. 2-0-0 fra 15 minutter. Hvad lige kommer af den rapport, der er det interessant. Bed om at bekræfte antal POB's. 6. Godt. Det er formodet pirater. Er du enig?
Carsten sætter aktionen i gang og sender helikopteren Brombas afsted. Helikopterens opgave er at tage billeder af båden, så Carsten kan få bekræftet sin vurdering, om der er tale om pirater. Hvor langt er der til target? 5 minutter maksimum. Der står en mand ude i styr på broving. Selvfølgelig interesseret i at finde ud af, om har nogle våben på sig. Mens de på broen venter spændt på helikopterbillederne, er Carsten allerede i fuld gang med at planlægge næste mulige skridt. Tav. Max fart. Og så skal vi have Smi op og køre. Smi tørn til. Har vi modtaget billeder derovre fra? Ved vi det? Nej. Carsten har kaldt Martin til sig. Det kunne være den mulighed, den nyuddannede leder af boardingholdet har ventet på. Jamen, vi skal have boardingholdet tørn til, fordi vi skal have nogen til at håndtere ned på sidedækket. Standard transport til. Yes. Vi sender også overhæntet. Ja, så boardingholdet tørn til og udstik dem, du skal bruge. Hvis Brombas bekræfter Carstens mistanke, skal boardingholdet på deres første aktion og transportere de formodede pirater tilbage til Absalon. Det er chefen. Vi har fået meddelt en skif nord for os af Japan Navy. Skiffen var interessant at se på, så derfor sendte vi Brombas afsted. Vi har derfor tørnet Smi og boardingholdet til. Vi fortsætter high speed nordpå. Slut. Hvorhen skal vi mødes? Mødes ude bagbord og side. Bagbord gruppe. Indtil nu har det hele været træning og venligsindede aktioner for boardingholdet. Men nu kan det blive alvor, og chancen for at vise, hvad de dur til. Hvis det er boardingoperation mod pirateri, så skal vi over og hente dem, og så må vi se, om vi skal have dem ombord. Men det er vilkårene, vi ved lige nu, og så får vi en briefing for det senere. Ikke sådan, når det er første gang. Du kan bare snakke noget pirater. Jeg har glædet mig. Det vil være løgn at sige andet. Altså, jeg har virkelig glædet mig, og nu skal vi ud og være i lidt spidsere ende af det. Du får lov til at få hands-on for de her formodede pirater og transportere dem med. Det er i min verden rigtig spændende. Brombas er nu så tæt på båden, at det er muligt at tage altafgørende billeder af de formodede pirater. Carsten og hans folk kigger efter de typiske kendetegn for pirater. For eksempel en kraftig motor, så de kan sejle tankskibene op, og en stor stige, så de kan kravle ombord. Den er vist stensikker. Jamen, så snart de ser billedet, så er vi ikke i tvivl. Det er formodede pirater. Med den store stige, det er faktisk en lidt ny type, så vidt vi kan se. Og vi kunne også se, at der var mere end 5 personer. Der var egentlig ikke så meget tvivl. Det er nu, at boardingholdet skal bevise deres værd og hjælpe Smi-holdet med at fange pirater. Det er derefter militærpolitiets opgave at sikre beviserne, så de formodede pirater kan retsforfølges. Her er Bo, vi er klar med det hold, der skal over og hente FB'erne. Right, boys, er klar? Men i samme øjeblik boardingholdet er klar til deres første opgave i Adenbugten, får de en melding. Vi ser ud til, det ikke også, der skal hente med dyret. Så vi skal bare være på vej. Det er fuldstændig latterligt. Det går fuldstændig ud, det er ude her. Det er fuldstændig større. I hvert fald transportmæssigt det her. Carsten, kaptajnen på Absalon, har vurderet, at situationen er så farlig, at de specialtrænede frømænd bliver nødt til at overtage hele aktionen. En melding, der selvfølgelig sætter sit præg på boardingholdet. Og vi får en melding om, at vi ikke skal med ud. Jamen, jeg var mega skuffet. Det var ikke det, vi havde trænet. Det var ikke det scenarie, vi havde stillet op hjemmefra. Det svarer lidt til at kvalificere sig til finalen i en fodboldkamp, og så bliver du skiftet ud med et bedre hold. Det er som at få en kold spiller her. Og drengene bliver pisse skuffet. Og chef til leder Smi. Men selvom boardingholdet er ude af angrebsstyrken, er der stadig en mission, der skal fuldføres af Absalon. Smi-ribben er sat, og så koordinerer de ud i området et indløb. Fuldstændig standard skibindløb. De danske frømænd hører til blandt verdens bedste elitestyrker. De har været indsat i både Afghanistan og Irak og er bevæbnet til tænderne med det mest moderne udstyr, der eksisterer. Og kommer det til ildkamp, har de prøvet det før. De næste minutter er afgørende.
Frømændene skal nu ud og afvæbne piraterne og har hjelm til at anvende alle nødvendige magtmidler. Approach med flashbang og tolk. Og hvis nødvendigt, følg op med varselsskud. Og heroppe ser det ud som om, at han gør fart igennem vandet igen. De ved godt, at nu bliver vi taget. Og chef til leder Smil. Absalon har spottet en båd fyldt med pirater. De skal for alt i verden stoppes, inden de kan nå at bore et skib og skabe en situation, der kan koste menneskeliv. Smilribben er sat, og så koordinerer de ud i området. Carsten indsætter derfor den maritime indsatsstyrke, det såkaldte Smilhold, der består af Frømandskorpset og militærpolitiet. Frømændene skal fange og afvæbne piraterne, og militærpolitiet skal derefter undersøge båden og sikre eventuelle beviser, som i enhver anden politiaktion. Vi kan se i den her situation, der er piraterne sådan set på vej ned mod os, og det er kun godt. Så derfor gælder det om at holde helikopteren, sådan at skiffen er imellem os og helikopteren. Skiffen kan ikke se os, så han skal sådan set bare blive tilbage og sørge for, at piraterne fortsætter ned mod os. Så er vi fri for at bruge alt for meget tid på at skal sejle efter ham. Helikopteren Brumbas presser piratskibet i retning mod Absalon. Og på øverste dæk forsøger maskingeværsskytterne at finde piraterne i horisonten, så de kan være med til at guide Frømandskorpset i den rigtige retning. Gruppeleder våbnleder afstand 4,5 nu. Rød talje, afstand 4,5. Og Smil til information har fået green light til final approach. Han er derude, Riben. P14, P13 er lavet sikre. Ja, vi har ladt sikret begge to. Jeg har ham igen, Benny. Han gør fart igennem vandet, så vidt jeg kan se. Og heroppe ser det ud som om, at han gør fart igennem vandet igen. Og har vi Riben henne. Og han er der. Han er snart derovre. Og gruppeleder så har Smil snart kontakt. Ja, vi ser det tydeligt. Det ser ud som om, han er stoppet op igen. Det afgørende er nu, at piraterne ikke når at smide de fældende beviser over bord. Hvis det sker, er der stor sandsynlighed for, at Absalon må sætte piraterne fri igen. De har hænderne over hovedet. Ja, de har opgivet. Så det ikke som om, den har over. Men da piraterne opdager Absalon, sker det der ikke må ske. De har lige smidt en stige i vandet derovre. For at undgå at blive tiltalt for pirateri, begynder piraterne at smide udstyr over bord. Nu kan det pludselig blive svært at bevise, at de er andet end en fredelig gruppe somaliere i en lille båd med en meget stor motor. Så smider de stigen over bord, og de har garanteret også smidt våben over bord, fordi de ved godt, at nu bliver vi taget. Nu handler det for Frømandskorpset om at få fanget og afvæbnet piraterne, som kan have gemt nogle våben til at forsvare sig med. Piraterne er pacificeret, og sekunder efter ankommer militærpolitiet, som nu skal undersøge piraternes båd for bevismateriale. Almindelige retsregler gælder også ude på det åbne hav, og da piraternes båd er gerningsstedet, skal militærpolitiet undersøge den grundigt, som i enhver anden kriminel efterforskning. Alle de mindste detaljer kan være af afgørende betydning for den endelige bevisførelse. GPS fundet på mand med lignende Adidas trøje. Et økse fundet op ved stævnen. Anden pirat blev vist. Han havde ikke GPS, men den samme bluse på som den FP, som formodet har en GPS. Frømandskorpset og militærpolitiet transporterer piraterne tilbage til Absalon. Det var typiske pirater, vil jeg sige. Men måske lidt op i den professionelle ende med den uniformering og den attitude. Det har de prøvet før, det her. For os at se, at det hele essensen er at være hernede. Fordi med det her har vi afværget et angreb. Tilbage på Absalon har boardingholdet fået til opgave at holde opsyn med piraterne. For boardinggasten Martin
er det første gang, han står ansigt til ansigt med en pirat. Lige inden vi fik dem ombord, der stod jeg og tænkte, at det bliver noget helt anderledes, end det vi har trænet. Man kunne godt mærke, at ens hjerte det pumpede lidt mere. Der går mange ting igennem ens hoved. De var bange, de var trætte. De kom over på et fremmed skib. De er lige blevet taget af vores elitesoldater. Der er våben overalt, der peger på dem. De forstår ikke, hvad folk siger, så er man bange. De ligger jo og tænker på, hvad der kan komme til at ske med dem. Det er nu op til Absalons jurister at afgøre, om der er tilstrækkelige beviser til en tilbageholdelse. Vores plan det er at gennemføre registrering, udspørgen og undersøge de ting, de havde. Vi stiller dem sådan en række af spørgsmål for at finde ud af, sådan helt, hvor kommer de fra, hvor er de på vej hen, hvad var deres ærne. Og så har vi selvfølgelig også nogle, hvad skal man sige, retsplejemæssige ting, vi skal overholde, hvis vi tilbageholder folk. Mens piraterne udspørges, samles kaptajnen og officererne for at diskutere, hvad der videre skal ske med dem. Der er ingen tvivl om, at de har fanget professionelle pirater. Ingen andre sejler rundt på det åbne hav i en lille båd med en stor stige. Problemet er, at piraterne har nået at fjerne beviserne. Vi ved i de her situationer, der er ikke noget at komme efter sådan retligt. Fordi du kan ikke forbinde dem med en kriminel handling, du kan ikke forbinde dem med en kriminel hensigt, og de har ikke brugt våbenmagt imod os. Så der er ikke andet at gøre, end at bruge udtrykket catch and release. Det er sådan set det, der er at gøre. Men vi har forhindret et angreb, og det er sådan set det vigtigste. Absalons somaliske tolk er maskeret af sikkerhedshensyn. Hvis han bliver genkendt, er der risiko for, at piraterne hævner sig på ham og hans familie. Besætningen sikrer sig, at piraterne ikke ser Absalons indretning og udstyr, så de kan bruge den viden senere. Man har jo en baggrundsviden for, hvorfor pirateriet startede hernede. Men at tænke direkte over præcis den enkelte persons historie, det må jeg indrømme, det gjorde jeg ikke det her. Vi ser jo selvfølgelig på dem som mennesker, vi behandler dem som mennesker, men direkte at gå ind og begynde at tænke over, hvad er det for nogle personer. Det kan det sagtens være, at jeg kommer til at gøre det i aften, når jeg ligger og tænker over den sidste uge. Men i situationen, der er man typisk så fokuseret på opgaven, at det er ikke noget, der lige kommer op, i hvert fald ikke for mig. Jeg er klar over, at de familier er ulykkelige skæbner alle sammen, og de gør det jo, fordi de har hårdt brug for penge, og det er fordi, det er gode penge at tjene i forhold til, hvad de kan gøre på fiskeri, og hvad de kan gøre på især landbrug i øjeblikket, når der er det tørkeproblem, der er. Vi er jo godt klar over, når vi får de her, der ikke er mulighed for at retsforfølge dem, at de kommer afsted igen. Så det er ikke sådan, at man røver en familie med fra en familie. Man tager ikke en far fra sine børn, eller en mand fra sin kone, eller en kæreste fra sin kæreste. Det er ikke på samme måde, som at skulle tage et andet liv, eller sørge for, at de her bliver sendt væk i længere tid. Efter 5 timers tilbageholdelse på det danske krigsskib, får piraterne lov til at sejle videre. Men inden da bliver deres store 60 hestekræfters motor skiftet ud med en lille 15 hestes påhængsmotor.
Med den lille motor har piraterne ikke længere mulighed for at indhente og kapre de store handelsskibe på vejen tilbage til Somalia. Vi erstatter deres 60-hestes motor med en 15-hestes. Det har nok ikke så meget street credit, når man kommer hjem, og har kun en 15-hestes, der kun kan bruges til at fiske med. Men det er jo sådan set fint, fordi så mister de ikke noget, og de kan vende tilbage til fiskerierhvervet, hvis de vil det. Boardingholdet sætter piraterne tilbage i deres båd. De er knap 200 km fra land, og med deres nye, meget mindre motor, vil det tage piraterne omkring et døgn at nå frem til Somalias kyst. 100 sømil. Så det er langt. 15 hestes motor. Så skal de også lige finde deres leje. Ja. Ej, jeg tror, de har en GPS faktisk. Boardingholdets eneste pige, Stine, har fået til opgave at sikre, at intet går galt, når piraterne bliver sat tilbage i deres båd. Jeg er rigtig glad for, at jeg faktisk kunne få lov til at komme med ud og sikre gummibåden og være med til at sætte piraterne afsted igen. Get down! Oplevelsen sætter tankerne i gang hos den unge gast. Det er lidt en surrealistisk følelse at stå med et glat våben, og jeg skal faktisk stå og pege på de der somalier for at sikre sig, at de ikke gør os noget. Jeg havde ikke lyst til at have øjenkontakt med dem. Jeg synes, at øjnene det afspejler mennesket, og hvis man kan se på øjnene og få øjenkontakt, så ser man faktisk lidt ind i hinanden. Jeg har ikke lyst til at se, hvad de føler, når de bliver taget ombord. Hvis man begynder at få medlidenhed med dem og begynder at tænke for meget over det, så får man måske dårlig samvittighed selv, og det svækker professionalismen. Når vi er derpå, så skal vi være professionelle soldater. Og sådan er det. Sig til dem, de skal sejle stik syd, at de har fået en ny motor. Motoren er super lækker ud, den varmt. De første 10 timer. Hvor de kun sejle 2/3 kraften. Spørg om de har forstået det. Hvad fanden det? Hvorfor? Jeg har forstået. Du har lavet på så. Ja. Og jeg synes, den her, jeg har der været besat i. Så får de salam med job. Yalla! Indsatsen mod de professionelle pirater har vækket motivationen og glæden hos besætningen. Der er ingen fare på færde, og ledelsen giver lov til badning, den såkaldte baderulle, i det åbne hav uden for missionsområdet. Selvom der er tid til nogle timers afslapning, er der stadig en masse praktiske opgaver, som skal løses. Men for dækskasten Rudi føles tiden meget lang. Når jeg er herude, og jeg skal have tiden til at gå hurtigt, altså, så finder jeg bare så mange opgaver som muligt. Og så bare går i gang fra en ende af. Altså, fordi når du har noget at lave, så går tiden også hurtigere, end hvis man går op og har 4 timers vagt, og så går ned og ligger sig på køjen, og så bare går og venter på, at du skal lave et eller andet igen. Så bliver der sådan nogle lange dage. Timer bliver til dage, og indimellem fylder tankerne om dem derhjemme rigtig meget. Når dagen er slut, og man er færdig med at arbejde, så er det rart, hvis man kunne sætte sig ned med sin familie og have noget familietid. Men
Man vil jo altid have det der afsavn hjem til. Altså, jeg er ligeglad med ikke at være hjemme til jul, men jeg er ked af, at jeg ikke er hjemme til min børns fødselsdag. Min dreng har fødselsdag den 25. og min datter har den 30. december. Og det er jeg ked af, at jeg ikke er hjemme til. Rejse ud af bøjene. Rejse ud af bøjene. Godmorgen Absalon, kommer en lunch ud. Dagen efter er nyheden nået til Danmark. Men de danske medier ser ikke på aktionen med samme øjne som besætningen på Absalon. Dansk skib lader igen pirater slippe. Hold da kæft for en blodsødenhed, man udviser fra dansk side. Bedre om man havde sænket deres båd og ladet piraterne svømme i land. Nej, man skal ikke lade dem svømme. Gør som russerne, hænge dem op i masten og lad dem så hænge til skræk og advarsel til de andre piratsvin. Og til de søfolk på krigsskibet, I må da følge som flok klovne i et cirkus. Generelt så har der jo været sådan lidt den samme fremstilling i pressen derhjemme, at det er sådan lidt til grin, det vi laver. Det er frustrerende, og det er ærgerligt. Vi kan jo ikke forbinde piraterne til en bestemt kriminel handling. Vi kan ikke bevise, at de har en hensigt. Det eneste, de har gjort, det er jo sådan set at sejle rundt ud på havet med det her udstyr. For os, så er de her øjeblikke, hvor vi tager piraterne, at det er her, vi ved, nu er der et handelsskib mindre, der bliver taget, og vi kan se, at det virker. Vi har aldrig oplevet så få angreb, som vi gør lige nu. Så jeg synes selvfølgelig, det er ærgerligt at læse, at vi bare skal skyde piraterne. At vi bare skal sænke dem, hænge dem i masten. Så ligger der en tone, som jeg måske som dansk statsborger synes er mindre heldig. Og det ville jo være grotesk, hvis man skulle tænke tanken til ende og så sige, at det er jo sådan set sådan, I skal løse problemet dernede. Og betyder det så, at vi er med på, at sådan løser vi også i Danmark? At man bare uden rettergang henretter folk på gaden? Det kan jeg ikke forestille mig. Og det er jo et udtryk for en tankegang om, at de dernede kan vi sådan set bare aflive. De er ikke bedre værd. Og det synes jeg er ærgerligt og frustrerende. For Rudi er frustrationerne nogle helt andre. Han tvivler på, at problemerne i Adenbugten alene kan løses til søs. Det kan godt være, at vi hjælper nogen her nu, og sørge for, at de ikke skal sejle rundt med nogle pirater i et halvt eller et helt år og være taget som gidsler, hvilket jo vil være frygteligt for alle ombord på sådan et skib. Men det er jo bare ligesom at lappe en venblødning med et stykke plaster, altså, fordi det hjælper jo ikke før, der er nogen, der får styr på Somalia inde i Somalia. Hvis de kunne lave noget andet, så var det sgu ikke sikkert, at de var pirater. Så kan det godt være, at de også bare laver noget andet. Og det synes jeg det er sgu lidt svært. Jeg kan i hvert fald ikke lade være med at sætte tingene i relief. Så vil jeg hellere være hjemme med min kone og mine børn. Trafikken i området omkring Afrikas Horn er tæt. Døgnet rundt spejder Absalon efter de små piratfartøjer blandt enorme tank- og containerskibe. Det er formiddag, og på broen har Rudi, der er på vagtsom udkig, fået øje på et mistænkeligt fartøj. 1, 2, 3, 4, 5. Der står 5 mand derovre i bagbordsiden. Vagtchef, kan vi godt på 245? Absalons borgerofficer forsøger at kalde den lille båd op over radioen, men uden held. Jeg har kaldt ham op 3 gange nu, han svarer ikke. Har han antenner? Har han ikke en over magter? Er det ikke en antenne, der sidder derude? Det ligner en antenne. Fra broen er det nærmest umuligt at bedømme truslen, og Carsten ønsker derfor at komme tættere på den mistænkelige dag. Men som led i NATO's mission er der en kommandorække, der skal overholdes. Derfor må Carsten anmode styrkechefen om tilladelse til at sejle tættere på den mistænksomme og tavse båd. Det er vores hensigt at sende gummibåden over og stille nogle spørgsmål ned fra gummibåden og ikke gå ombord. Ja, det skal du. For at være et skridt foran, beder han samtidig Martin, lederen af boardingholdet, om at holde sin gruppe parat. Giver bare pege til taven, når I er klar, og så er det rør på lang varsel. Og både Martin og resten af boardingholdet er mere end klar til at tage ansvaret for aktionen. Hvad har I med våben, Stine og
langt. Det er godt. Ja, det er i orden, Claus. Jeg hopper lige på broen og får det sidste. NATO's styrkechef har vurderet oplægget for Carsten, og har netop meldt tilbage, hvad han ønsker, Absalon skal gøre. Vi har fået go, så... Boardingholdet skal afsted. Som en ekstra sikkerhed går frømandskorpsets finskytter i position, og TMG'en bemandes. Vi har altid våben klar, så vi kan reagere umiddelbart. Og der forsøger vi jo at have våben klar, så at hvis vi skal reagere i selvforsvar, at så bliver det ud fra det, vi kalder proportionalitetsprincippet. Altså vi begynder jo ikke at skyde med den store kanon på en lille dag, der er lavet af træ. Det kunne vi aldrig finde på. Men vi er nødt til at have et reaktionsberedskab, så vi kan reagere lynhurtigt for at forsvare boardingholdet, når de er derovre. Bare våbnet ned langs siden, men altså har øjnene deroppe af. Når jeg kommer derover, jamen, så er det også nogle gange bange. Det er jo en skarp situation, og man ved ikke, hvad de kunne finde på, og man ved ikke, om de har nogle farlige ting ombord eller et eller andet. Grønt lys til at gå ind. Det er modtaget, det gør. Hvor mange kan I tælle derovre? Kalashnikov! Altså, har I fundet våben? Hold kæft. Bare våbnet ned langs siden, men altså har øjnene deroppe af. Besætningen på Absalon har fået øje på et arabisk fiskefartøj, som de er på vej til at undersøge for eventuel pirateri. Det er jo en skarp situation, og man ved ikke, hvad de kunne finde på, og man ved ikke, om de har nogle farlige ting ombord eller et eller andet. Grønt lys til at gå ind. Det er modtaget, det gør. Fra nu af handler det om at komme tættere på en mulig trussel, uden at situationen eskalerer. Derfor nærmer boardingholdet sig den mistænkelige båd med den største forsigtighed. Og Theo her, Bo, de står alle sammen med hænderne i vejret. Ja, det er fint, lad os komme på den anden side. Vi ligner det somalier, det her. Hvor mange kan I tælle derovre? Det er et kritisk øjeblik, fordi Martin endnu ikke ved med sikkerhed, om mændene på den lille båd udgør en trussel. Men for at sikre sig, at situationen ikke udvikler sig i negativ retning, er det nu Martins opgave at være så imødekommende som muligt. Samtidig med, at han ikke tager nogen chancer. Somalia, bare bedt mig om at tage hænderne ned. Tag hænderne ned! Goddag, jeg har boardingofficeren herfra, og jeg styrer det her hold. أهلا وسهلا أنا قائد مفرزة التفتيش. Tak fordi vi vil bruge jeres tid. شكرا على التعاون وعلى وقتكم. Vi har nogle korte spørgsmål til jer. عندنا بعض الأسئلة. أسئلة؟ عندنا 3. Han siger, de har 3 våben. Det er en oplysning, som bliver taget alvorligt. Så her, Bo. Ja, de har våben, som de bruger til at søge. Noget af det første, de siger over, det er, at de har våben, som de bruger, når de fisker til at søge efter ting. Til at fiske, siger du? De somaliske pirater udgiver sig ofte for at være fiskere, og da mandskabet på davnen er somaliere, stiger mistanken. Så finder vi ud af, at de har våben ombord. Så bliver det lidt interessant at komme op og se, om de har nogle stiger eller nogle andre tripwires, som gør, at de her måske er formodet pirater. Hvordan anvender de våben til at fiske, siger du? Okay, han siger bare til at skydeværnet. Ja. Chef Theo. Ja. Jeg kunne sådan set godt tænke mig at komme ombord, når det er somalier. Carsten beslutter sig for at boarde båden. Finskytten og TMG-skytten står klar til at forsvare boardingholdet, hvis det skulle komme til ildkamp. Hvem er kaptajn, og hvad hedder han? مين القائد؟ انت شو اسمك؟ عبد الرشيد. عبد الرشيد. Hvor ligger jeres våben henne? فين الأسلحة بتاعتكم؟ وين الأسلحة؟ våbnet derovre. Ja, det er AK-47, I har. 2 Kalashnikov. Yes. 2. 3 Kalashnikov. وكلاشنيكوف. كلاش. وواحد ايه؟ Amerikan. Bo fra Theo. Bo. Så spørger ham jo få lov at kigge lidt rundt på skibet. Det er modtaget. Carsten ved, at i det øjeblik boardingholdet går ombord, stiger risikoen for, at de kommer i fare.
og at deres opførsel derfor kan være livsvigtig. Hvis der kommer tilfældighedsfund derovre, så skal han lade som ingenting og rapportere tilbage i fuldstændig samme tone. Nu er det vigtigt, når I kommer ombord, at hvis I skulle gå hen og finde noget, som virker mistænkeligt eller lignende, at I fortsætter jeres samtale med dem i samme tone og agerer på samme måde, som I gjorde, eller har gjort hele tiden, sådan så de ikke får en idé om, at I har fundet noget. Det er no-go. Det er Ivan, der vurderer det. Det var stadig over det. Ombord, go! Er det i orden, at vi kigger lidt rundt i jeres båd? Okay. لكن صدق قريبا وضعنا ها صدق قريبا في العدد ده سجاير على Han siger, de har 3 våben imod pirater. Det er fint. Ligger om bag. Det er fint. Det er helt i orden. Det må I gerne have. Det er der ikke noget galt i. Det er godt, du siger det, så vi ikke bliver overrasket over det. Yes. Stine og Anders, I hopper bagud. Altså, har I fundet våben? Hold kæft med gammel lort. Vi har fundet de 3 våben. Det drejer sig om 2 AK-47 og en gammel... 3 gamle 75. Vi kigger videre rundt og leverer herefter Wham-pakken og returnerer til Absalon. Det er modtaget. Jamen, vi kunne så forstå, at det er 2 AK-47, og så hørte jeg ikke lige, hvad den sidste var, men en eller anden kendt karabin. Og det er sådan set, det er ikke noget, der sådan får os til at spærre øjnene op nødvendigvis. Er du ikke enig i det, Henrik? Altså, altså, det er ikke noget, der får mit... Det er jo gammel 75. Det er en gammel 75. Og jeg er gammel. Så spørgsmålet er, om den virker endnu. Boardingholdet benytter lejligheden til at efterlade et godt indtryk hos de somaliske fiskere. Jeg har noget vand til jer, til jeres rejse. Så har vi nogle arbejdshandsker. Der er 8 par, skulle der gerne være. Så har vi 2 lommeknive. Til at skære i garn og til at skære fisk med. Det håber vi kan gøre livet lettere for jer. Vi smutter igen. Tak fordi vi måtte komme ombord. Det værdsætter vi rigtig meget. Vi vil ikke tage mere af jeres tid. Vi ved, I er travlt. Tag her. Bo, vi gør klar til at gå på Lillesborg og returnere. Der er umiddelbart ikke noget, der antyder, at der skulle være noget andet end transportfiskere her. Det er sidste mand. Shukran, masalam! Så det vi gerne vil opnå, det er jo, at når de ser Dannebro, at de så tænker, okay, dem vil vi sådan set gerne have besøg af. De behandler os anstændigt, og vi ved, at det de er her for, det er sådan set for at bekæmpe pirateriet. Og det er jo med til at sikre, at vi kan sejle ud og fiske, uden at vi behøver at frygte for pirater. Det var sgu fint. Jeg synes, det var en god way. Og Smi her er boardingofficer. Vi ligger i dækning af Absalon, så jeg har ikke behov for jer mere. Tak. Hvad laver I? Jeg har lige hentet børn her fra en tjeneste. Hvordan går det ellers med ryggen? Så stille og roligt. Jeg har lagt det meste af formiddagen. Så skulle jeg på lave lavkager. Så lader jeg lige lidt ind og hente børn. Så stille og roligt. Okay. Skal jeg til fysioterapeut i morgen. Rudi savner sin familie og har længe været i tvivl om missionen. Hans humør er ikke bedre efter samtalen med konen. Hej, Rudi. Hej, chef. Kom indenfor. Hvad så? Jamen, jeg vil bare lige høre med, det kan lade sig gøre at komme hjem, fordi min kone hun har fået en diskusprolaps derhjemme, og så vil jeg gerne lige hjem og hjælpe med børnene og sådan noget. Hun ligger derhjemme på sofaen og har ondt i ryggen. Det er 14 dage siden, hun har fået den. Det gik meget godt i starten, men nu går det ikke helt så godt mere. Så hun har gået 14 dage med en diskusprolaps? Ja, altså hun er sygemeldt på arbejde og sådan noget. Det er da imponerende, at hun har kunnet holde den gående. Ja, det synes jeg også. Hun er sej. Men nu er det så ved at brænde lidt sammen. Ja, lidt. Det er du nødt til at gøre noget ved. Ja.
Men det er jo dobbelt ærgerligt, fordi det er jo dels er det jo utroligt synd for din kone. Men vi er jo heller ikke meget for, at du skal hjem. Jo. Nej, det er jo det. Det er noget værd noget. Men der er nogle ting, der er lidt vigtigere jo. Ja. Det skal vi lige have fundet ud af, Uli. Du skal selvfølgelig have en rejse hjem. Du kan roligt fortælle din kone, at nu kommer Rudi hjem og er klar med det hele. Jamen, det gør jeg ikke. Men jeg har også været glad for at være her. Det skulle være hyggeligt. Ja. Jamen, held og lykke. Kan du have det godt? Ja, lige måde, Carsten. Hej, hej. Hej. Ved næste havneophold går Rudi i land og flyver hjem til Danmark. Efter 2 måneder på mission ved Afrikas Horn, genforenes han endelig med sin familie. Der kom han. I dag kommer jeg hjem. Ja, det er rigtig dejligt at komme hjem. Det har været en lang tur, men nu glæder jeg mig bare til at komme hjem og slappe lidt af og have lidt familietid. Jeg er gerne med til Afrika med dig. Jeg vil gerne med til Afrika med, men jeg skal ikke til Afrika med, det skal. For de resterende 149 mænd og kvinder på Absalon bliver der ingen familietid forløbig. De er nu halvvejs i missionen og lægger til på Seychellerne, inden jagten igen går ind på piraterne i det Indiske Ocean. 17. For mig er der 2 tanker. Den ene som far, stakkels børn. Men du tænker også som chef for skibet. Hvad nu hvis vi skal til at bruge magtmidler? Forpost for helikopter i nød. Fuld speed ned imod ham. Du kan komme på piratjagt